Hvis du gerne vil være den sejeste fan, så skynd dig ind på mikkeltriashop.dk det er det øverste link i beskrivelsen. Her kan du få en masse seje ting, der er også meget mere end det her. Og alle, der køber ind, får en hilsen med fra mig af. Så skynd dig nu ind og dele det udsolgt. Og øh, hvis jeg godt kunne tænke det, så sig det da lige til morfar. Lige nu står jeg under Emils seng ind i hans base, fordi jeg er blevet mini. Og det her, det bliver altså sindssygt, fordi jeg finder Emils base, og så skal jeg bygge et minihus ind i hans base. Og så ser vi, om han opdager det. Så det her, det bliver en mega kan se til video, så jeg får se hele videoen færdig, fordi jeg prøver at se, jeg står under han seng, og der står hans gris, og nej, den kigger på mig. Nu bliver jeg sikkert spist. Ah! Jeg tror, jeg har fundet det, venner. Jeg tror så, jeg har fundet Emils nye base. Endelig, det har taget så lang tid. Så um, som I nok kan se, så er der i hvert fald et eller andet derovre, hvor det er grønt og alt muligt. Og uh, han har snakket om at lave sit nye hus i træ, for sådan der kommer flere der og sådan noget der. Men jeg ved ikke, om han er hjemme, så jeg tror, det er vigtigt, at vi sniger os lige så stille og roligt ind på ham. så uh, som I nok kan se, så er jeg kreativ, men det er simpelthen fordi, at... Whoop, så kan jeg gøre sådan noget her. Og det er nemlig det vi skal i dag. Vi skal prøve at se om vi kan bygge et minihus ind i Mills base og så ser man slet ikke op der det. Fordi så kan vi udspionere ham og se hvilke mærkelige ting han gør og prøve se hvor lille jeg også kan være. Jeg kan være så lille her. Det er for vildt. Og så det jeg kan gøre, det er at så kan jeg begynde at bygge sådan nogle små øh, huse. Prøv at se, er det ikke nice? Så øh, ja, der kan I se hvor hvor småt det faktisk er. Se der. <laughs> så øh, ja, lad os se. Nu begynder det også at blive nat, så det kan være, at det er et perfekt tidspunkt, det her. Øh, jeg synes, jeg kunne fornemme, at der var noget inde i huset. Jeg ved det godt nok ikke. Hmm. Altså, nu begynder det også at blive nat, så det kan være, at han sover faktisk. Jeg tror måske, han sover. Oh my god, det vil passe perfekt, fordi så har vi rig mulighed for at begynde at lave vores minihus. Oh my god. Ja, jeg tror, jeg tror faktisk, han sover. Jeg tror faktisk, han sover. Okay, okay. Nu skal vi være helt stille, fordi jeg tænkte lidt at det vi kunne gøre, det er, at vi kunne hugge. Øh, okay. jeg tænker, at vi, vi kan bygge det her om bagved, måske. Okay, jeg har faktisk stået her og ventet lidt, og så lige pludselig så kom i min ned. Jeg ved ikke, om det var fordi, han hørte noget, men så skyndte han sig over på toilet. I kan prøve at se, at der er noget øh, lys derovre. Det er derovre, hvor hans toilet åbenbart er. Han, har åbenbart lært af sin fejl ved ikke at have toilet indenfor for sit hus. Fordi normalt så plejer. Okay, han er stadig tisset i sengen, kan jeg se. Men normalt så plejer han at tisse over det hele og sådan noget der. Vent, hvad? Mikkel Ej, det, det, laver vi simpelthen lige hurtigt om Det kan jeg godt sige jer ja. øh, Name tag Boom Så der, så kalder vi den lige hurtigt Emil I stedet for Boom Sådan <laughs> Oh my god for konge Nå, men vi skal altså virkelig, virkelig skynde os Jeg ved ikke skal vi måske gå under hans seng og lave det Eller er det lidt Vent, har han en 3? Han har en 3D printer Han har en 3D printer Okay, hvor kan vi lave det? Hvor kan vi lave det? Jeg ved det ikke Skal vi lave det oven på kisten herover måske? Det kunne måske godt. Gøre... Nej, det kan vi ikke. Det kan vi ikke. Okay, jeg tror. Øh, uh, og oh, det er svært der alle sammen Husk nu, at hvis man subscriber på kanalen Så kan man blive dagens subscriber Det er det eneste, du skal gøre Det er bare at trykke subscribe Altså, så øh, uh, tillykke til den her person For at blive dagens subscriber i dag Og ja, uh, yeah, hvis du også gerne vil blive nævnt i den næste video Allerede i morgen for eksempel Så tryk nu bare lige på subscribe Og like der også lige video Det er det eneste, du skal gøre Jeg besluttet mig for at lave det oven på ovnen her Fordi jeg tror stadig ikke, han ser det Fordi det kommer til at være så småt At jeg uh, ja, han ikke kommer til at se det Men du kommer til at se det Og det går ikke du kan ikke fortælle Emil noget, er du med på det? Ja, super <laughs> Okay, så vi hopper her på Og så gør vi os helt små, sådan der Og så kan vi simpelthen begynde at bygge et hus Og jeg tror, åh oh nej, og jeg tror seriøst Vi skal skynde os, fordi det her, det er Ja, det kan kun gå for langsomt, så hvis det er Vi virkelig skynder os, lad os se her en gang Sådan der, og det behøver, åh oh nej sådan der. det behøver ikke at være det vildeste Vildeste hus, det skal bare være, at jeg kan være i og udspionere ham fra Så hvis det er, vi gør sådan der Okay, sådan der måske Øh Åh, oh, det er perfekt der. Åh oh, nej, den skal jeg lige hugge Jeg tror altså, at han kommer tilbage snart Med mindre han laver en stor omgang Selvfølgelig, det kan godt tage en time <laughs> Okay, sådan der Og oh, okay, måske lige hurtigt Lidt mere her Åh oh. oh, jeg skal skynde mig, jeg stresser stresset helt vildt Jeg stresser stresset helt vildt sådan der Men jeg håber, at I derude har en fantastisk dag Og det er jo faktisk vinterferie Så jeg håber også, at I har en fantastisk ferie Åh, oh, sådan der Uh, okay, det er godt, du står og holder vagt. Jeg, jeg føler lidt, at den der der er på min side nu. Gør I ikke også det? Du står bare og holder vagt der. Vi kan jo egentlig også... Vent, vi kan jo lige hurtigt gøre sådan her. Sæt en low for, så vi kan høre, når der er, han kommer. Uh, hvis vi kan... Det kan vi ikke Flyt dig, gris. Okay, vi skal lige hurtigt være normal størrelse, så tror jeg. Åh, oh, det kan vi ikke rigtig gøre. Sådan der, sådan der. Det er perfekt. Okay, så skynder vi os op igen. Prøv at se, hvor lille og nice det der er. Vi kan jo egentlig gøre, vi kan jo godt bygge i den her størrelse. Og oh, nej, så der, okay, vi skynder os ned i den her størrelse igen Jeg synes lige, jeg kunne høre noget før, men som I kan se her, så er jeg altså noget meget længere med huset Det bliver super, super nice det her, og jeg har lige sat nogle vinduer i der Så nu mangler jeg sådan set bare lige at færdiggøre det på den her måde her Og så er mit hus simpelthen færdigt, det her, det bliver for sindssygt Godt, prøv at kigge her. så der, så kan jeg også kigge ud her, og måske, ja, jeg kan lige føje på sengen der Og øh, jeg ved faktisk ikke, hvorfor jeg satte vinduet der, det, det giver ikke nogen mening Nå, men... Nu er mit hus egentlig færdigt Prøv at se hvor lille det er på en ovn egentlig det er for vildt. Men, men, jeg, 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 synes lige, jeg kunne høre Emil. Okay, vi skal skynde os Vi skal skynde os så der. Oh, venner, jeg blev simpelthen nødt til at gå helt ud af huset, fordi at han var ved at opdage mig. Det går slet ikke. Jeg, jeg ved ikke, hvad jeg skal gøre. Og prøv at se, nu er det ved at blive dag. Så ja, men jeg havde altså ret. Han var på vej indenfor. Og øh, han stod altså og kiggede sådan lidt længere over mod ovnen. Og sådan noget. Og så mens jeg kiggede væk, så skyndte jeg mig ud. Så, så, fordi hvis han nu kiggede i det der hus der, så ville han jo se mig og sådan noget. Så jeg ved ikke. Altså, han er stadig oppe i huset lige nu, og jeg ved ikke, om han har fjernet mit hus nu, jeg ved det ikke. Eller om han bare tror, at det er et eller andet, en fejl eller sådan noget der. Jeg tror i hvert fald, at han fik øje på mit hus, og det er ikke særlig godt. Det går ikke efter planen, det her, venner. Og øh, Så skal men, jeg ud og plukke men, blomster. Er det ikke har... Okay, det er fordi, det er dag, jeg tror, at han er på vej ud for at plukke blomster. Oh my god, det er det perfekt. Okay, vi skal op i huset igen nu. Sådan der. Og lad os se her gang, hvor tydeligt er det. Okay det er Hvorfor bygger jeg det også med blå farve Hvorfor bygger jeg det ikke med sten Det har været mig. Meget... Åh oh, jeg er dum Jeg er dum oh, Vent Nu hedder det Mikkel igen Nu hedder Ej Okay det, det var måske også dumt at kalde den Emil Fordi så ved han at der har været nogen heroppe Oh my god, jeg, jeg klarer det slet ikke særlig godt lige nu Det gør jeg virkelig ikke Men det vi burde gøre Okay, øh, jeg hopper lige hurtigt ned igen sådan der Og så burde vi simpelthen bare smadre det der og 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 så burde vi bare gøre sådan der Prøv at se, hvor meget bedre det er Hvis der er, at vi bygger ud af sten Prøv at se, så er det hele meget bedre Er det ikke det? Og det går meget hurtigt, så er vi allerede færdige med det igen Prøv at se her Bum, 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 bum Og så lige Åh, oh, sådan der Og så der, hvor meget bedre er det der ikke lige Prøv se, det er meget mere utydeligt Er det ikke det? Så kan det være, at han slet ikke opdager det nu Wow Okay, det var faktisk ret fedt det der Og det er måske også lidt dumt, at jeg har bygget træ der Det ved jeg altså ikke Nå, men lad os bare gå herhen Sådan der Og så venter vi på, at han kommer Ej, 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 jeg kan høre ham Han kommer tilbage, han kommer tilbage Ej, vent, vent, slå han lige en prut Ej, nej, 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 nej Det går slet ikke det her Ej, ej, Hvad er det der?

det hele blev sprunget i luften. Oh, han opdagede mig. Nej, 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 nej. Jeg skal skynde mig væk. Ah. Det var det for den her video. Jeg håber virkelig, at I nåede den. Husk at smide et like. Og oh, så husk lige at se den her video, der kommer op på skærmen her. Den er for sindssygt. Det er en mega griner video. Og I skal bare trykke på skærmen lige der. For at se den. Altså, I kan lige så godt gøre det. Altså, hop nu ind og se den. Og så ses vi bare i min video i morgen. Hej, hej.